Why do you want everyone to see this movie so bad? If everyone sees it and everyone likes it, then I won't be the only sci-fi movie geek in town anymore. Pat, if every person in town loved this movie, you'd still be alone. Because to everybody else, movies are something to do when you're tired of real life. To you, real life is something to do when you're tired of watching movies. But I'm never tired of watching movies. My point exactly. Velkommen i kassen med David Bjerre, så har vi fat i coming-of-age-filmen 52577 fra 2022. Are there schools around that teach you how to be a producer? Director. Okay, are there director schools where you could learn how to really do this without painting everything we own flat black? The only good ones are in New York and California, and they cost way more than we could ever afford. Well, didn't anyone ever become a director who didn't go to film school? Douglas Trumbull. Well, how did he do it? Well, he was the visual effects supervisor for 2001: A Space Odyssey, and he was so good at his job that when he went to Universal Studios and said that he could do his first film, Silent Running, for $1 million, they actually believed him. And then he actually did it. And now he's a director. So to become a director, you have to become a visual effects person first? No, but it's one way. And it's a way I might have a chance at. If I could go to LA and maybe just talk to him, meet him for a few minutes, maybe show him one of my films or some of my models, maybe he'd understand what I'm trying to do. Maybe I could work for him, you know, just gluing model parts onto a spaceship for his next movie. So why don't you call him? Okay, clean this oily dirt and cold water. What, on the phone? No, just stand in the backyard and shout west. Yes, on the phone. 52577 har en af de mest vanvittige produktionshistorier nogensinde, og den skal vi nok vende tilbage til lidt senere. Men lad os bare konstatere et par ting up front. For det første, det er et mirakel af denne her film, som jeg tror, vi kalder 52577 fra nu af. Det er et mirakel, at den overhovedet er blevet færdig. Og for det andet, filmen har altså været i produktion i næsten 20 år, og det har efterladt et mærkbart aftryk på filmen. Men før vi snakker mere om det, så lad os lige få selve historien på plads. Her i 52577, der følger vi Patrick Reed Johnson. Han er en teenager i den lille by Wadsworth i Illinois, og han lever og ånder for film. Lige siden han så Kubricks 2001 A Space Odyssey i en alder 8 år, så har han været besat af film og tanken om at lave film. Og der gik ikke lang tid før lille Patrick han begyndte at lave små amatørfilm i baghaven, og han fik hurtigt snuppet alle sine venner med på ideen, og sin familie, mere eller mindre var familien med på ideen i hvert fald. De var hjælpere og aktører, og nogle gange ikke helt frivillige, så sådan er det. Og i løbet af årene, så har Patrick, så, eller Pat, bare, som han nogle gange bare bliver kaldt, han har produceret en række klassikere, som for eksempel Jaws 2, eller Requiem for the Planet of the Apes, eller klassikeren Space 2000. Ja, det er den slags film, han har kastet sig ud i. Men fidusen er jo, at der er ikke rigtig nogen fremtid for en knægt med den slags drømme i den her lille by Wadsworth. Så hvis Pat han vil blive noget inden for filmens verden, så må han simpelthen til Hollywood. Og en dag så beslutter hans mor sig for at gøre noget ved den sag. Hun tager simpelthen drengens drømme ved hornene og finder ud af, hvordan han kan komme videre i verden. Så moren får arrangeret et møde med redaktøren af American Cinematographer Magazine i Hollywood. Et af de blade, som Pat naturligvis han læser fra cover til cover adskillige gange om dagen. Og fidusen er, Pat han tager simpelthen til Hollywood, og igennem den tur, så får han et glimt af den verden, han drømmer om at være en del af. Men han får også et glimt af noget helt andet. Ved et helt tilfældigt besøg hos et nystartet effektstudie, så ser han en arbejdskopi af den film, de er ved at lave effekter til.
Og den film kommer til at ændre Pat for evigt. Og hvis man har skilet til titlen, så kan man muligvis gætte, hvad det er for en film. Men fidusen er, Pat han har jo alle de sædvanlige teenage-problemer, som man har i den alder. Der er problemer i skolen, han oplever den første sådan rigtige forelskelse, og samtidig frygter han for fremtiden og sin familie og alt muligt andet. Løjsa. Men midt i alt det, så har Pat altså også en ny udfordring. Han skal forsøge at overbevise hele sin by og hele sin skole om, at den film, der snart kommer, som han har set en tidlig udgave af, altså, den film vil ændre verden, og den skal alle se. Hvis jeg ikke husker at nævne det, så er vi altså i året 1977, og filmen, som han har set, og som alle skal se nu fremover, er Star Wars. Det er simpelthen den vanvittige historie i 525-77. Men før vi kaster os mere over den historie, så lad os lige kigge bag kameraet. Filmen her er instrueret og skrevet af Patrick Reed Johnson. Ja, det er det samme navn, som hovedpersonen har, for det her det er nemlig en selvbiografisk historie. Det, der sker i den her film, har instruktøren selv oplevet. Og i øvrigt så, udover at have lavet den her film og have oplevet de her ting, så har Patrick Reed Johnson altså også instrueret sådan en film som Spaced Invaders i 1990, 1994 film Baby's Day Out, 1995 film Angus, og så noget, der hedder The Genesis Code fra 2010. Og så har han skrevet historien til Dragonheart fra 1996. Men det er ikke sådan en vanvittig kæmpestor filmkarriere, han har haft ifølge IMDb, men det virker som om, han har været involveret i en masse projekter, en masse ting undervejs, der ikke nødvendigvis er den slags, der ender på IMDb. Så, sådan er det. Hovedrollen som instruktøren selv, som i den her fiktive variation, altså hedder Pat. Hovedrollen bliver spillet af John Francis Daly. Det er ham, de fleste vil kunne huske fra Freaks and Geeks. Og så var han en af lab-teknikerne i Bones-tv-serien, som jo, jeg tror, han var med i 7 år, noget af den stil der. Og efterfølgende så er han jo simpelthen blevet både manuskriptforfatter og instruktør. Så John Francis Daly, han har jo simpelthen instrueret filmen fra 2015, der hedder Vacation, og Game Night fra 2018, og han er sat til at instruere 2023-filmen Dungeons and Dragons Honor Among Thieves, som jo kommer senere på året. Den har han altså instrueret og skrevet med på manuskriptet til nogle af de her ting til. Det er jo meget imponerende, så han er gået ind i en ny fase af sin karriere. Rollelisten her i filmen er befolket af skuespillere, som Patrick Reed Johnson kunne få fat i lokalområdet. Så det vil sige, at hans bedste ven Bill her i filmen bliver spillet af Steve Coulter, der har lavet et par småting, men ikke noget, man ellers har stødt på. Hans vens kæreste Robin bliver spillet af Katie Jeep, der næsten heller ikke har lavet noget her, sådan, noget der står på IMDb i hvert fald. Nogle af de her folk er vist nok også teaterskuespillere, så deres ting står ikke nødvendigvis på IMDb. Og så er de lavet lokalproduktioner også, sådan den slags, der ikke vil ende på IMDb. Vi møder også Linda, som bliver en pige, Pat han bliver forelsket i, bliver spillet af Amy Chen, der er umiddelbart musiker og model og sådan noget. Hun er exceptionally cute, og hun har intet andet lavet stort set. Lidt frustrerende. Til at spille rollen som Janet, der altså er Pats mor, som er en gæv kvinde, der har man trods alt hyret en skuespiller, man vil ikke genkende til. Den her rolle blev spillet af Colleen Camp, og hun har været med i alle mulige ting, som American Hustle, Speed 2, Sliver, Police Academy 2, Valley Girl. Der er 2 ting, som man vil garanteret kunne huske hende fra, uden tvivl. Hun er den eneste kvinde på teamet af politifolk, som Bruce Willis arbejder sammen med i Die Hard with a Vengeance. Der er hun den kvindelige betjent der i den der Major Case Unit, som vi følger i Die Hard 3. Og så er hun Miss May
playmaten Miss May i Apocalypse Now. Det er vist nok hende, der har sådan gammeldags, nu racistisk indianerkostyme på i Apocalypse Now, af de her playmates, der kommer ud for at underholde soldaterne fra en helikopter og sådan noget, og ved at blive overfaldet og sådan noget. Den er hun også med i. Det er meget sjovt. Og den her rolle skulle åbenbart oprindeligt være spillet af Carrie Fisher, men det kunne simpelthen ikke lade sig gøre. Alt andet lige tror jeg, det er en god idé, at Colin Camp er kommet ind og spille rollen, fordi det er lidt mindre påfaldende, at en film, der handler om Star Wars. Altså, hvis Carrie Fisher var med i den, ville det være en lille smule underlig, men sådan er det. Så Colin Camp, hun er herlig i den her film. Derudover møder vi også Herb Lightman, der er American Cinematographer Magazine redaktøren på det tidspunkt, altså en rigtig person i virkeligheden, og den her karakter bliver spillet af Austin Pendleton. Han har været med i alt muligt fra Short Circuit til My Cousin Vinny til Two Days in the Valley, som vi har haft i kassen tidligere. Når man ser hans ansigt, så vil man øjeblikkeligt genkende ham. Han har lavet simpelthen så mange ting, så det er svært at vide helt præcis, hvad man genkender ham fra. Oprindeligt var det Christopher Lloyd, der skulle have spillet den her rolle, men sådan det faldt åbenbart igennem. Og i det år, så møder man altså også nogle andre sjove folk undervejs. Blandt andet så møder vi Douglas Trumbull. Og som Pat møder på sin tur i Hollywood, og Douglas Trumbull bliver spillet af Michael Pavlak, der er denne her films visual effects supervisor. Og en eller anden grund, så ligner han faktisk ret godt den virkelige Douglas Trumbull, så han spiller den rolle ganske kort. Vi møder også Steven Spielberg på Hollywood-turen, og han bliver spillet af en gut, der hedder Kevin J. Stevens, der intet har lavet. Den her Kevin J. Stevens er en tilfældig barista, som Patrick Reed Johnson løb ind i en dag. Den her baristas bror, den her kvinde sagde jo bare til Patrick Reed Johnson, ja, min bror ligner Steven Spielberg lidt. Måske du kunne bruge ham, fordi jeg ved, du kigger efter en Steven Spielberg skuespiller. Og broren vil ikke være med i filmen, og var nærmest tvunget til at være med i filmen. Og han er perfekt som Spielberg, en ung udgave. Det er super uncanny. Men, og ellers er der altså bare alle mulige random folk med, og det er meget sjovt, for nogle af de folk, som de her skuespillere spiller, har cameos i filmen også. Så den virkelige Robin, som er Pats veninde, som jo altså bliver spillet af en skuespiller i filmen, den virkelige person, som den her karakter er, ses også ganske kort i filmen, som sygeplejerske for eksempel. Så ja, det er totally in the family, og lille amatørforetagende med alle mulige mærkelige folk med i, og ja, sådan må man bare tage det. Det er hovedparten af den interessante del af rollelisten her i 5.25.77. Lad os kaste os over selve den her vanvittige film. Why am I giving you a ride home? Because my car's in the shop. Why is your car in the shop? Have you ever seen Duel? Okay, well, anyway, I can't get it out until I earn some money. And I can't earn some money until I get a job, which I wouldn't be able to go to if I had one, because my car's in the shop. Why don't you come work at Games? I don't think I should work in Games if, you know, you and I are... You and I aren't. Because of Bill. No! Not because of Bill. I don't give one damn about Bill. This right now is because of Bill and his journey to the center of Debbie What's-Her-Pants. Okay, well, if you guys are broken up for good, then why not? Because you're a goofy boy. 5.25.77 er baseret på en sand historie. Og hvis bare lige for at understrege det til dem, der ikke lige fangede det, det er jo altså premieredatoen på Star Wars, på den her mærkværdige måde, som amerikanerne skriver datoer på, 25. maj 77.
Men det her, det er simpelthen baseret på en sand historie. De fleste af de ting, der sker i filmen, er sket i virkeligheden, sådan mere eller mindre. Nogle gange er tingene selvfølgelig rykket lidt rundt og sådan noget, og der er skabt sådan lidt fiktiv karakter her og der for at stramme tingene op. Men hovedsageligt er det her en sand historie. Filmen er også skudt de fleste af de rigtige steder, hvor den foregik, sådan mere eller mindre. I hvert fald det område, hvor filmen, eller hvor historien foregik. Og filmens karakterer, som vi møder undervejs, som sagt, er også hovedsageligt virkelige personer. Og ja, virkelighedens Patrick Reed Johnson, som også har instrueret den her film, han så rent faktisk en arbejdskopi af Star Wars i, var det sent 76 eller tidlig 77, nu gemmer jeg lige en præcis dato, han så det på, men han så den altså før alle andre. Det er den historie, han vil fortælle med den her film, og den har han altså forsøgt at få lavet den her film siden starten af 2000'erne. Og nu i år, i år 2022 var det så, men nu har filmen simpelthen endelig premiere i en færdig udgave. Og det er jo altså små 20 år efter, at produktionen sådan officielt gik i gang. Og som man måske nok kan regne ud, så er den slingrende vej, som filmen har taget, den er reflekteret i det færdige produkt. Og der må jeg også være helt ærlig, den er en del mere reflekteret i det færdige produkt, end jeg havde håbet på. Man kan godt se, at det her det er en virkelig shaky produktion. Men før vi når til det, og før vi når til det, der altså filmens mange problemer, der udvikler sig i den forbindelse, så lad os snakke om de gode ting her i filmen. Hvis man er en helt bestemt slags filmnørd, så er der dele af 525-77, som man vil elske ud over alle grænser. Altså, den i hele den her passion og fascination med film, som vores unge helt Pat han har, den er så godt ramt flere steder, og den vil man kunne ikke genkende til. Jeg kan selv ikke genkende til den. Jeg har også rendt rundt og lavet små amatørfilm og sådan noget. Og det er virkelig smukt fanget. Specielt under credit-sekvensen, der ser vi en hel montage af, hvordan Pat som lille dreng, han laver de her små hjemmelavede film. Og det er virkelig sødt, og virkelig sjovt. Og der er sådan, både sådan en Spielberg-agtig vibe over den måde, knægten her render rundt, en vibe, vi kender fra Spielberg-film, der er en vibe over den sekvens, med knægten, der render rundt og laver de her film, og derudover, så er Pat jo altså også kæmpe Spielberg-fan, og han laver små opfølger til Spielberg-film, altså han laver Jaws 2, og han laver, hvad der ligner sådan noget, Close Encounters sequel, og sådan noget, den stil der, og så ud over det, så er der jo altså også det her metalag, fordi Pat, han gør jo altså de samme ting, som Spielberg gjorde i virkeligheden. Spielberg rendte jo også rundt og lavede UFO-film og lavede 2. verdenskrigsfilm og sådan noget. Det gør Pat også. Og den credit-sekvens fanger perfekt den her stemning, der er omkring den her knæk, der er rundt i starten af 70'erne og laver små film. Det er fantastisk. Og noget af den vibe, der er over filmen, var også lidt af det, som J.J. Abrams han fangede så godt i Super 8. Det her amatør blåøjet amatør, vi kan erobre verden med vores lille filmagtige vibe, det virker virkelig godt. Og jeg tror også, der er mange filmnørder, der vil ikke genkende til de scener, der drejer sig omkring 2001-premieren i starten af 525-77, fordi der ser vi den lille 8-årige Pat, der sidder i biografen og er fuldstændig opslugt af den her film, han er ved at se. Og han er altså omringet af publikum, der enten kigger forvirret rundt, og hvad er det, der sker her, eller og sidder de og halvsover, eller kæmper med at falde i søvn, og sådan noget. Og der er ingen, der fatter en brik af, hvad det er for en ikonisk film, de er ved at se i øjeblikket. Det er kun Pat, der gør det. Og det tror jeg, det er mange filmnørder, der vil ikke genkende til. Man sidder der og ser en fantastisk film, og siger, det her, det er et mesterværk, og ingen fanger det. Well, det fanger den her film på smukkeste vis. Og, men der hvor filmen virkelig rammer plet her, altså 525-77, det er den, det er også det, der er den mest imponerende sekvens, det er Hollywood-turen, hvor Pat han tager til Hollywood og snakker med redaktøren af American Cinematographer Magazine, og det er jo så her, hvor Pat han møder Steven Spielberg, der er i gang med at lave Close Encounters, og der er effekterne til Close Encounters, der er ved at blive lavet af Douglas Trumbull. Og det er så også her,
hvor han tilfældigvis bliver hævet ind i Industrial Light and Magic, hvor en forvirret John Dykstra giver Pat en tur igennem den her produktionsenhed, de sådan har banket op der, og viser ham alle de ting, de er i gang med, og en tur, han aldrig nogensinde vil glemme. Altså han ser tusindårsfalken, han ser dødstjerner, der er ved at blive lavet, og så er det jo altså, at han bliver hævet ind for at se et rough cut af Star Wars, og det er en magisk sekvens. Hey guys, John Dykstra, welcome to Industrial Light Magic. As you can see from the poster, we're a little behind schedule, which means we're all a little over-caffeinated here, so please keep your hands and feet inside the ride at all times, no flash photography. Most importantly, remember to forget every single thing you see here, except for the cool stuff. The surface of the Death Star, a small artificial moon that goes around blowing up other planets, so we had to make a lot of it, so we made wood patterns and took molds off them with this Dow Corning Silastic liquid rubber, which is normally used to seal basements against flooding. Inject the molds with expandable urethane foam, like the stuff they squirt in the walls of houses for insulation. Whammo, repeatable lightweight modular sections. They're really easy to throw around. Those are X-Wings, part of a small fleet of battleships used by the Rebel Alliance to fight the Empire. There's the escape capsules, right over here. And over here we've got the Millennium Falcon. Belongs to a space pirate named Han Solo and his Wookiee Chewbacca. Denne her sekvens i Hollywood, hvor vi ser noget fra Close Encounters, og vi ser den tur af ILM. Den sekvens er virkelig imponerende, det må jeg indrømme. Visuelt, der har den fanget periodelukket helt perfekt, og vi ser for eksempel, de er ved at lave nogle cloud tank skud til Close Encounters. Det ser super flot ud, autentisk ud. Den her tur igennem ILM med alle modellerne ser også autentisk ud. Og så er det jo så også det her med, at så støder Pat på en ung udgave af Steven Spielberg, og så sidder de og småsluder sammen, og man får næsten sådan tårer i øjnene og en klump i halsen, fordi det er bare så smukt ramt og så perfekt. Og det skete i virkeligheden. Det er det, der er mest vanvittige hele. Det skete i virkeligheden. Og de der scener, de ser simpelthen så autentiske ud, så man overvejer nogle gange, om det er sådan originale optagelser fra 1970'erne, man har sat Pat-skuespilleren ind i eller sådan noget. Fordi det er meget sjovt. Det er jo ikke så lang tid siden, vi sad og så Disney Plus dokumentarserien om Industrial Light & Magic og så autentiske optagelser fra dengang. Og det ligner det. Altså den her film ligner Industrial Light & Magic, sådan, ja, mere eller mindre i hvert fald, og det er smukt, men så skal jeg også lige indskyde sin bemærkning om, den her sekvens er jo så også godt hjulpet af, at virkelighedens Patrick Reed Johnson er rent faktisk venner med John Knoll, en af de store folk på Industrial Light & Magic, og Star Wars produceren Gary Kurtz, han er også ven af virkelighedens Patrick, og han er jo også producer på den her film. Og derudover så er den her instruktør, han er åbenbart venner med alt, hvad der kan kravle og gå af modelbyggere og filmnørder og effektfolk og sådan noget i Hollywood. Det er helt vildt cool. Så når vi får den her tur igennem Close Encounters produktionskontoret og ser alle de her storyboards, der hænger på, og fotografier, der hænger på væggene, så er det Douglas Trumbull, hans egne materialer, der hænger på væggen, som instruktøren har fået lov til at låne. Og det er de rigtige modeller fra Close Encounters og Star Wars og sådan noget, der er i baggrunden her der, som nogle samlere simpelthen ejer og har lånt ham til den her film og sådan noget. Det er fantastisk. Og på kommentarsporet, som er værd at lytte til, der fortæller Patrick Reed Johnson, at hele den her kulisse for Industrial Light & Magic, som vi ser, hele den sekvens, hvor vi gennemgår studien og ser alle de her modeller, den kulisse der blev bygget på en dag. Altså det er fuldstændig vanvittigt, at der var bare, altså de havde ikke de her kulisser, og så var der en modelbygger, der lånte dem en model, der sagde, det kan jeg godt arrangere, jeg bygger Industrial Light & Magic op til jer, here we go, på en dag. Insane, altså. Men bare lige for at understrege det, de gode scener i 52577 handler ikke bare om filmnørderi. Der er også virkelig godt coming-of-age-materiale i den her film, fordi Pat, han er jo fuldstændig opslugt af film, og hans bedste ven Bill er med i alle de her film, men har ikke samme passion for film. Og der er jo virkelig, virkelig søde sekvenser mellem dem, både modsætninger, og så holder de alligevel af hinanden og sådan noget. Det er vildt sødt. Der er scener om den her veninde Robin, der også er så smukt og perfekt ramt, sådan coming-of-age-teen-film-stil. Og så er der altså også de her
insane søde og smukke momenter med den her kæreste Linda, der simpelthen er så knusende dejlig. Og igen, så rammer filmen bare nogle af de her ting. Den går lige i hjertet på mig, nogle af de her sekvenser med det her coming-of-age-materiale. Det er så smukt. Og ja, så er der jo altså også de her scener med den her mor, der er så vidunderlig, og igen rammer den her perfekte sådan amerikanske mor. Hun er sådan en stor dame jo, og har de her fire børn og meget der, og kæmper for at få det hele til at hænge sammen, og nogle af de scener med moren der også bare har den her perfekte nostalgiske stemning. Ej, jeg mener, 5.25.77 har fat i det helt rigtige adskillige steder undervejs i filmen. Men det her med at have fat i det helt rigtige, det er desværre ikke en overskrift, vi kan sætte på hele filmen. Først og fremmest har 5.25.77 problemer, fordi den er et stort rod. Historien er noget rod. Karakteren er noget rod, den filmiske stil er noget rod, og de tekniske aspekter er noget rod. Det er som om den her film vil lidt for meget og prøver lidt for mange ting. Altså, nogle gange så er 5.25.77 den her nostalgiske coming-of-age-film, der er super sød. Andre gange er det sådan en amatørfilm-satire, der nogle gange fungerer, nogle gange ikke fungerer. Er til sådan bare sådan en lalleglad komedie, og der er også det her underlige med, at nogle gange så laver filmen sjov nærmest med de der low budget tricks, som Pat han bruger, når han laver sine små amatørfilm i baghaven. Men andre gange, så nogle gange i næste scene, så bruger filmen altså selv nogle tricks, der er lige så ringe, og så er det meningen, at vi skal tage dem alvorligt, uden at bemærke, at det er billige tricks. Altså det virker igen, det virker ikke som sådan en selvbevidst metakommentar, det virker simpelthen som bare som råd, altså som om der er, at den rigtige tone mellem satire og alvor ikke er ramt ordentligt, og igen, som, altså det er formodentlig også bare resultatet af manglende penge, fordi den her film er lavet for fem flade ører. Altså, jeg kommer ind på de tekniske udfordringer omkring filmen lige om lidt, men det her med den her forskellige stilarter og toner og ting, som filmen vil, det er noget råd. Og der er altså flere scener i filmen, der bare ikke er skarpe nok. De er ikke skarpe nok skrevet, de er ikke skarpe nok instrueret, og ofte så resulterer det i deciderede misforståelser, altså. Var de der to karakterer ikke lige kærester, men det er de så ikke alligevel? Åh, jo, det er de stadigvæk. Det var bare filmen, der er dårlig til at forklare os det, og hvor er vi egentlig henne i den her scene? Men der går sådan nogle gange sådan lige en minut eller to, før man får orienteret sig, og siger, åh, det her vi er, det er det her scene, vel? Okay, nu er jeg med. Og så er der altså også nogle steder, hvor scenerne aldrig rigtig falder på plads, sådan, hvor man aldrig rigtig får det der moment, hvor man siger, okay, nu ved jeg, hvor filmen vil hen, hvor det bare sådan, jamen, hvor er det, vi vil hen med det her? Hvor er det, det passer ind hen? Nå, så er vi videre til næste ting, så det bliver aldrig samlet op på. Så det er en meget ujævn oplevelse flere steder. Og tag sådan noget som, at den største og mest betydningsfulde sekvens i den her film, altså turen til Hollywood, den er brudt op i to dele. Og tematisk så handler den jo også om to forskellige ting. Den ene handler om det her med mødet med Douglas Trumbull, og som rent faktisk ikke er der, men det bliver mødet med Steven Spielberg i stedet for. Altså det her Close Encounters-sekvensen. Og anden del af den sekvens handler jo så om det her med Star Wars, at Patton rent faktisk får set den her arbejdsudgave af Star Wars. Og det er jo så to dele af den her tur til Hollywood. Og det mærkeligste er, vi ser den her todelte tur, vi ser de to dele af turen på forskellige tidspunkter i filmen. Først tager Pat til Hollywood, og så ser vi den ene del af turen, og så er der sådan nogle underlige sekvenser, og så er der en, der spørger, om skete der ikke andet i Hollywood? Nå jo, det gjorde der, og så ser vi den anden del af turen. Og det er en vild underlig konstruktion, der overhovedet ikke fungerer, og er virkelig underlig og akavet, og det er sådan kendetegnende for filmen. Og derudover så benytter 5.25.77 sig af alle mulige fortælletekniske stunts. Altså, der er realscener, der er flashbacks, der er drømmesekvenser, der er små sekvenser fra Pats amatørproduktioner fra baghaven, men så er der også nogle drømmeagtige amatørfilmsekvenser, altså, hvor vi ser glimt af ting, der ikke er lavet,
og som han vil lave, og som han tror, han vil lave, og det hele er krydsklippet på kryds og tværs og af hinanden, og ofte så er filmen her klippet i tordne tempo. Der nogle gange virker som en stil, og andre gange virker som en nødløsning. Og jeg var meget glad for, at jeg faktisk fik hørt kommentarspor til den her film i forbindelse med anmeldelsen, fordi instruktøren, han snakker rent faktisk om den hurtige klippestil på kommentarsporet, og han siger en meget sjov ting. Han siger om den her hurtige klippestil, at there's a reason beyond desperation. Han påstår, at den her hurtige klippestil og kaotiske klippestil skal matche en teenage drengs forvirrede sind. Og der er to ting i det. For det første, så indirekte mellem linjerne, så indrømmer han jo rent faktisk, at klippestilen delvist er resultatet af desperation. There's a reason beyond desperation, men part of the reason er altså desperation. Så han indrømmer selv, at det er en nødløsning, den her hurtige klippestil, nogle steder. Og for det andet så, ja, det er jo fint nok, at den her kaotiske stil skal matche en teenagers sind. Men det gør den jo ikke mindre rodet. Altså, bare fordi der er en grund til, at filmen er rodet, så er den jo stadigvæk rodet, og det giver et dårligt indtryk. Og det virker ikke på den måde, som hensigten er. I hvert fald ikke på den måde, det er lavet gennem hele filmen. Så skulle man have gjort det nogle gange. Altså, på den måde, man har brugt den her rode klippestil, hurtige klippestil på, så virker det bare som rod. Og det kan godt være, at der er en eller anden instruktør, kan bortforklare det. Men det gør oplevelsen bliver oplevelsen af den her film ikke bedre af. Så det. Og mens filmen så springer rundt imellem alle de her forskellige indtryk og klippe og frem og tilbage og hurtigt og blank og drømsekvenser og flashback og flashforward og fake sekvenser og tilbage til Hollywood og tilbage frem til Hollywood igen og alt sådan noget halløjse der. Mens filmen gør alt det, så er der larmende musik på soundtracket. Og det er altså ikke larmende musik, altså det er ikke musik på soundtracket på samme måde som American Graffiti har det, hvor det er sådan en stil, der lægger sig over hele filmen, fordi vi tilbringer American Graffiti i løbet af en aften, og der er altid biler i nærheden, og der er altid bilradio der med musik, der kører. Det giver mening. Her giver det ikke mening, og der er altså flere af scenerne i 5.25.77, der simpelthen er tæt på at blive ødelagt, fordi instruktøren simpelthen ikke ved, hvornår han skal trykke pause på den der musik, der kører i baggrunden hele tiden, fordi alt er sovset ind i musik, og det giver igen ikke et specielt fedt indtryk sådan, på bundlinjen. Anyway, in Steven Spielberg's first movie Duel, this guy's being chased by this old diesel fuel truck he cut off on the highway. And this truck is like, you know, the unstoppable ghost truck from hell. A truck that's been on the highway since the beginning of time and always will be. And every time this guy thinks he's gotten away from the thing, wham! It's right there behind him. Or, in the case of this one shot, in front of him, waiting. And the way Steven Spielberg shoots it, he doesn't just have a dorky close-up of the guy going, whoa, to his POV of the truck in the road, to another shot of the guy reacting. Oh, of course not. No. Spielberg has this car racing up the highway in a long shot, and suddenly the car slams on its brakes, and wham! The camera pulls back to reveal the underside of this dark, oily, smelly, rumbling, smoldering, mechanical monster waiting for him. Could you get Hooper's torso? Som tidligere nævnt, så var produktionen af 5.25.77 temmelig udfordret, og mere end noget andet, så er det grunden til, at filmen ser ud, som den gør. Nogle gange kan instruktøren gemme sig bag kunstneriske valg, men det er ikke ofte. Altså, den her film ser ud, som den gør, fordi den simpelthen er lavet over 20 år. Og bare lige for at få fakta på plads. Hovedparten af den her film er skudt imellem 2004 og 2006. I sådan blokke på det tidspunkt. For eksempel, først blev scenerne i Pats hjemby skudt. Alle de scener, med, hvor han rendte rundt med sine venner og kæresten og det aløjse, de scener blev skudt i 2004. Og så 2 år senere, så blev Hollywood-sekvensen skudt. Så skuespillerne er altså blevet 2 år ældre, men det er kun 2 år ældre, og alt andet lige, så går det nok alt sammen. Det er fint nok. Og efterfølgende, så blev det materiale åbenbart blevet klippet sammen, og så blev det vist på forskellige festivaler. Sådan i sådan ufærdig arbejdskopi nærmest. Og så er fidusen, at hvad jeg kan forstå på instruktøren, så har han bare klippet rundt på den historie lige siden.
Og løbende er der så blevet lavet ekstra skud og små ting og små sekvenser, insert skud og effekt skud og etableringsskud. Og så i 2006 så blev der decideret lavet, 2016, altså 10 år efter man sidst optog for alvor, der er der blevet optaget nogle ekstra sekvenser, hvor man blandt andet tog tilbage til American Society of Cinematographers officielle kontor og fik lov til at lave nogle pick-up scener der. Og løbende undervejs i hele den her proces, så er instruktøren altså rodet med filmens struktur og historie. Altså, hvad for nogle ting skal vi inkludere? Hvilken rækkefølge skal vi fortælle tingene i? Filmen starter med et flash forward, og det var ikke tanken oprindelig, og sådan har han blevet ved med at rode og bytte rundt på tingene. Og ovenkøbet på det her kommentarspor, jeg har hørt, der tror Patrick Reed Johnson med, at der kommer en forlænget director's cut snart, eller en eller anden dag, special edition forlænget udgave på et eller andet tidspunkt, som er 3 timer lang, eller hvor meget han nu siger. Og den her produktionsmetode, som man har brugt til at lave den her film, det betyder så, at filmen er sammenstykket af et virvar af materiale. Og jo mere instruktøren har rodet med den her film og klippet om på den her film, jo mere er han også blevet nødt til at lappe på den for at få det her materiale til at virke. Et eksempel. Første skud i den her film er en lappeløsning. Fordi det er et flash forward skud, og vi ser Pat sidde på sit værelse og stirre direkte i kameraet og tænke over de oplevelser, han har haft, som vi altså ikke har set endnu. Og det skud eksisterede simpelthen ikke. Det var ikke optaget tilbage i 2006 eller 2004. Så instruktøren har simpelthen gjort det. Han har simpelthen skudt det her værelse, som Pat sidder i, igen på, i nyere tid, og så har han skudt det, og så har der siddet en dobbelt på den her, på Pats seng, og så har han lavet sin kamerabevægelse. Og så har man taget et tidligere skud af John Francis Daly's enten hoved eller krop, det kunne jeg ikke helt forstå. Det har man så taget fra en anden skud, og så har man indsat det i den her nyoptaget sekvensen, som har det her skud. Og det kan man se. Man kan simpelthen se, at der er forskel på forgrunden med skuespillerens hoved og baggrunden, hvor der er sådan en anden type gryn i. Det ser simpelthen falsk ud. Det er første skud i filmen, der ikke ser rigtigt ud. Og tage sådan nogle andre eksempler, som den pludselig går op for instruktøren, at Pats søster ikke er nok med i filmen, så har han konstrueret en række skud med hende ud af det eksisterende materiale. Jeg går ud fra, at skuespilleren simpelthen er vokset med alderen, så man simpelthen ikke kan bruge hende mere, og det vil sige, at der er sådan indklippet nogle reaktionsskud, der ikke rigtig matcher med de scener, hun er med i. Og nogle gange sådan nogle skud, hvor den her søster er split-screenet ind i baggrunden, hvor hun ikke var der oprindeligt. Og åbenbart har man givet hende ny dialog ved at lave computergenererede nye mundbevægelser til gamle skud, og så indsat dem. Altså, det er sådan noget, vi snakker. Det er sådan noget lappearbejde, vi snakker i den her film. Og oven i det, så løbende igennem filmen, så er der altså transportskud og etableringsskud, der er åbenlyst falske. Og vi snakker simpelthen om sådan noget som de digitale matte paintings, der er lavet meget senere. Altså ikke i 2004 eller 2006, men for nyligt. Og vi snakker om skud, der er sat sammen i postproduction mange år, årtier nogle gange efter at filmen er skudt. Og de matcher simpelthen ikke stilen fra de skud, der kommer før og efter i filmen. Så man ser Pat køre afsted på vejen, og så kører han op foran et hus, og så det her hus, for eksempel åbenlyst computergenereret digital matte painting, og så det autentisk skud af bilen, der er sådan grynet inden foran, og så klipper det til, at Pat han går ind i huset, og så der ser det rigtigt ud igen. Det er sådan den her stil, som filmen kører. På et tidspunkt, så tror jeg, at instruktøren har opdaget, at han skulle vende den her ting til den her ulempe med de her etableringsskud til en fordel i stedet for. Så han begynder, altså det er mit gæt, at han har gjort det sådan i hvert fald, han begynder at lave etableringsskud og transportskud i den her film, der ser falske ud med vilje. Der er en række modelskud i den her film, der fungerer som rigtige skud i filmen, men lidt skal ligne
sådan amatør-effekt-stil, lidt som Pat vil lave i sin egen film. Tag sådan noget som, at en bil kører ned ad vejen gennem den her by, og så ser vi et oversigtsbillede af det, og så ser det ud, som om bilen er rigtig, men alt, hvad der er udenom, er sådan en åbenlys model. Og det ender faktisk med at blive nærmest en hel stil, og det ender med at blive et look, der rent faktisk fungerer som sådan en corny stil, det her med, at hver gang man ser et etableringsbillede, så er det en model. Det er næsten ved at virke, hvis det havde været brugt igennem hele filmen, så havde det virket bedre, men vi får altså også de her åbenlyse CGI-skud ind imellem, hvor det ikke er en model, men fordi det her, man har ikke råd til at lave modeller af det hele, hvor det bare er computereffekter, og så ser det forkert ud igen. Men den her stil, som filmen nogle gange kører, den er lige ved at virke. Men det er ikke alt, der virker, fordi på et tidspunkt så laver filmen også sådan en voldsom sekvens, hvor Pat han går igennem byen, og det, alle hans drømme er styrtet i grus, og det er reflekteret i filmen ved, at der er en masse ting fra alle de her film, han elsker, der styrter ned i baggrunden. Altså der er en rumskib, der styrter ned, Discovery-rumskibet fra 2001, der styrter ned og lander i byen, og ting, der eksploderer bag ved ham, og alt sådan noget der, og den sekvens er altså lavet med sådan nogle computereffekter, der ligner noget af det, som Sci-Fi Channel har med i deres low-budget movie of the week, de mega piranha versus giant shark, og sådan, altså den type effekter der, og det ser bare ikke kønt ud, og det er ikke engang charmerende som sådan en low-budget stil, det ser bare grimt ud. Så ja, altså, som man måske kan fornemme, så er filmens tekniske udfordrer altså betydelige. Og fidusen er, sådan som jeg kan fornemme det, jo længere den her postproduction har trukket ud, jo flere ting har instruktøren fundet på, jo flere ting har han rettet og rykket rundt på og pillet ved og sådan noget. Og det betyder blandt andet sådan noget som, at når der er flere steder, hvor man har skudt de her scener, og så har der ikke været noget i baggrunden. Altså der har måske bare været, der er to folk, der sidder i en bil, og så har der ikke været noget i baggrunden, så har det bare været mørkt. Og det kan man jo sagtens lave en scene med, uden der er nogen, der bemærker noget. Men så har han siddet og kigget på den her film igen og igen og sagt, der bliver til at være noget i det her mørke. Og så har man indsat et eller andet i baggrunden i mørket. Og resultatet er så et skud nu i filmen, hvor hele billedet bosser af sådan en autentisk filmgryn og ligner et 70'ers skud, bortset fra en del af billedet. Og der er alle grynene så frosset, og så er der indsat et eller andet sådan åbenlys CGI, som har sådan et billede, der er halvt levende gryn, og halvt sådan frosset gryn, for eksempel. Det ser vildt underligt ud. Der er også andre skud, for eksempel, hvor der er det her perfekte, bløde, autentiske 70'er look, så filmen har ramt ret godt. Og så opdager man pludselig, så er der en eller anden dims i forgrunden, altså. Fordi så har instruktøren fundet ud af, der skulle egentlig være, nu sidder vi i en bil, men vi vil gerne se kølerne på bilen, så vi laver lige køleren i dårlige 90'er CGI, så der er sådan slasket sådan en computergenereret køler på det her autentiske 70'er looking skud, fordi der var ikke nogen køler, der man optog scenen oprindeligt. Altså, det er sådan noget i den stil, der er masser af i filmen. Og på kommentarsporet, så snakker Patrick Reed Johnson om de her effekter, der er i filmen. Og han er meget stolt af dem, og han snakker om, at der er tre typer effekter i filmen. Der er dem, der ser med vilje ser billige ud, og så er der dem, der skal ligne 70'er effekter, og så er der de usynlige effekter. Og der er sikkert masser af usynlige effekter. Den opdager man i sagens natur ikke. Det han så ikke nævner, det er den kategori af effekter, der hedder billige CGI 90'er effekter. Fordi dem er der altså også virkelig mange af. Og det er altså ikke noget, der giver godt helhedsindtryk. Plus denne her kaotiske tekniske stil, den kommer jo altså oven i en film, der i forvejen har en kaotisk teknisk stil, der er med vilje. Altså når vi ser de her hjemmevideoer eller baghavefilm, som Pat har lavet, så er det i 4:3, sådan 16 mm, 8 mm er det jo nok, og filmoptagelser, så er det 4:3. Resten af filmen er så i 1:85:1, det er de almindelige normalsekvenser i filmen. Og så er der Hollywood-sekvensen, den er i 1:35:1, widescreen-format, Så der er alle de her forskellige filmformater allerede i filmen, før vi snakker om de kaotiske tekniske udfordringer der. Og oven i det, så jeg ved ikke, jeg kunne ikke helt fornemme,
hvordan filmen var blevet optaget, når man havde lavet alle de her ekstra pick-up-skud, fordi nogle af de her optagelser, jeg tror, det er dem fra 2004, de ligner sådan de her autentiske 70'er optagelser. Nogle gange så ligner filmen noget fra 80'erne. Det er også fint nok. Men så er der altså også skud undervejs, der ser videoagtige ud. Så jeg ved ikke, om man har lavet nogle pick-up-skud her og der på digital video og forsøgt at få dem til at ligne noget, der matcher det oprindelige materiale, der er skudt 20 år tidligere. I don't know. Det er kaotisk. Og på et eller andet tidspunkt i løbet af den her films alt for lang spilletid på 132 minutter. På et eller andet tidspunkt i løbet af den her film, så løb min tålmodighed med den her stil altså op. Altså den her kaotiske lappeløsningsteknikstil, som filmen kører, den blev simpelthen for meget. Og jeg har allerede rost de gode ting her ved 2577, men jeg må indrømme, at de gode ting, de var næsten ved at drukne for mig i alle de her ting, der ikke virker. Og der er altså virkelig mange ting, der ikke virker. Og nu lyder det måske, som om jeg er vildt ond med sådan en her amatør-passion-projekt og sådan noget. Og jeg har jo selv lavet sådan en amatør-passion-projekt, så jeg forstår godt, hvad der går ind i, men jeg forstår godt, hvad fidusen er med den her slags film. Men jeg bliver også nødt til at understrege, altså hvis der en ven kom til mig med den her film og sagde, jeg har lavet den her film 5-25-77, jeg har lavet den i min garage de sidste 5 år, what do you think? Så vil jeg rose den her film til skyerne og være dybt imponeret over dem. Men det er jo altså ikke tilfældet. 5-25-77 kommer til os efter 20 års produktion. De folk, der har arbejdet på denne her film, er folk, der har lavet effekter til Star Wars. Det er American Society of Cinematographers folk, der har hjulpet med til at lave den her film. George Lucas himself har godkendt, at man må bruge alle de her Star Wars ting i filmen, og alle mulige folk har hjulpet til undervejs, og når jeg bliver præsenteret om den her film, så har jeg jo altså købt den på en officiel Blu-ray til hvad, $20-30, eller hvor meget det er. Så den kommer ikke til mig som den her amatørproduktion. Den kommer til mig som en rigtig film, og det ligner det ikke. I lyset af, hvor meget arbejde, der er gået ind i den her film, i lyset af, at der er arbejdet på den i 20 år, alle de her folk har hjulpet med til den, og jeg bliver bedt om at betale rigtige penge for den. I lyset af alt det, så vil jeg altså forvente et færdigt produkt, der var en del mindre amatøragtig end 5-25-77 er i bund og grund, når det kommer til stykket. Det må jeg nok erkende. Tag ikke fejl. Patrick Reed Johnsons kamp for at få lavet den her film færdig, den er dybt sympatisk. Og hans passion for og kærlighed til den her film kan der overhovedet ikke sætte spørgsmålstegn ved på noget plan. Og hvis man lytter til det her kommentarspor med ham, så vil man høre en række fantastiske historier om den her produktion. Og nogle af de historier lyder noget nær vanvittige, og man vil få endnu mere respekt for det her projekt, når man har hørt det kommentarspor. Og derudover så lyder ham her, instruktøren Patrick Reed Johnson, som en vidunderlig fyr. Altså han lyder herlig. Og det er altså meget fint, men det er umuligt at komme uden om det faktum, at det færdige resultat af den her film altså har store problemer. For det første er filmen naturligvis ekstremt indforstået. Hvis man ikke er Star Wars-nørd og Spielberg-fan og effekt-freak og sådan noget, og hvis man ikke ved noget om filmproduktion, så tror jeg, at store dele af den her film vil være det rene volapyk. Så tror jeg simpelthen ikke, at man forstår, hvad det er, der sker i scenerne. Det her, det er ikke en film, man kan vise til sådan almindelige folk, altså civile, som jeg nogle gange kalder det. Altså, der skal man altså være inde i filmnørderiet for at kunne forstå, hvad der sker. Og for det andet, så er problemet med den her film jo også, at den trænger desperat til et mere simpelt fokus. Mindre sovs, mindre amatørfilm, pjat og sådan noget. Altså, den har de her røde tråde, den har den her kerne i plottet, altså, den har Hollywood-turen, første screening af Star Wars, kæresten, der er i hjembyen, og drengen, der drømmer om at tage til Hollywood. Den har de her ting. Og hvis den havde formået at kunne fokusere mere på det plot og få spilletiden ned på 100 minutter eller sådan noget, så havde det altså virkelig hjulpet.
Men altså, jeg må også, altså, det, men det gør den ikke. Den formår ikke at fokusere plottet. Det er all over the place. Og tonser rundt og kører frem og tilbage og sådan noget. Og det er altså virkelig kaotisk. Heldigvis, med jævne mellemrum, så overvinder den her film sine problemer, og så har den altså nogle virkelig søde sekvenser, og nogle virkelig søde og realistiske præstationer for de her skuespillere. Og igen, filmen har hjertet det rigtige sted, og så alt andet lige, når alt kommer til alt, så det er umuligt at hade den her film 25-77. Det kan jeg simpelthen ikke gøre. Jeg kan ikke hade den her film, men jeg kan godt være skuffet over den, og det er jeg er altså en lille smule skuffet over den. Men det er også med en vis form for splittelse, at jeg kritiserer den her film. Fordi på den ene side, så elsker jeg måden, den her film er lavet på. Den her amatørproduktion, hvor vi skal bare have skuddet, og vi skal bare finde ud af at smække det sammen til noget, der ligner noget. På den ene side, så elsker jeg det. Men på den anden side, så må jeg altså også bare erkende, at filmen ofte er frustrerende at se, og simpelthen bare ikke virker nogen steder. Så det. For at være fair, jeg tror muligvis, at filmen vil vinde ved gensyn, når man sådan har prøvet at tage den her kaotiske tur en gang. Hvis man tager turen igen og ved, at den er kaotisk, så tror jeg, at nogle af tingene vil falde på plads. Men jeg tror ikke, at der er chance for, at den her film pludselig bliver en perle ved gensyn. Det er den simpelthen for rodet til. Men absolut. Man kan sagtens se, hvor instruktøren Patrick Reed Johnson vil hen. Det, han vil lave, det er jo simpelthen en film, der føles som en kombination af American Graffiti, Almost Famous, Super 8, alle mulige af den slags film, og måske endda Star Wars selv. Det er det, instruktøren vil lave. Og i en perfekt verden, så vil 525-77 være en smuk, afbalanceret kombination af alle de her fantastiske film. Desværre så lever vi ikke i en perfekt verden. Five 25 77 er ude på DVD og Blu-ray med et fremragende kommentarspor. Og efter sigende, hvis vi skal tro instruktøren, så kommer der altså en Extended Special Edition version en dag. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.